Buster, han er lidt klassens sjove og lidt frække dreng. Kommer altid med rigtig godt humør. Så er han en sindssygt dygtig venstrefløj. Skarp fra fløjen og uhyre cool på straffe. Det tror jeg, det er sådan de mest rammende ord. Patrick, han kan både være klassens rigtig sjove dreng, men han kan også være den bundseriøse dreng. Der er også lidt vestjysk ydmyghed over ham, men samtidig er han også en, der ikke stiller sig tilfreds, hvis tingene ikke bliver gjort ordentligt. Altså, den største styrke, det er hans forsvarsspil. Den følelse, jeg har han i kroppen, når jeg ser, at han stjæler en bold ned i forsvaret. Busters største styrke, det er, at jeg med ro i sindet kan gå ud lige tage en tår vand, når han skal skyde straffekast, og så bare vente på, at der tækker mål mere ind på kontoen. Den coolness, han har skudt den med, det er sådan lidt ud over det sædvanlige, synes jeg.